Hej og velkommen til Bamsekrigen lige bagefter valget. Og vi har fået valgt vores bamse, så lad os bare komme i gang. Okay, jeg starter. Hvem skal vælge? Jeg tager Pitron. Nej. Nej. Kom forbi. Så er det min tur. Jeg tager også en patron. Nej. Her. 4 løb tilbage. Hvad tager jeg? Kom. Så hun. Kom mester. Lige på maven. Okay, så tager jeg Turtwig. Ej. Den ramte mig næsten. Okay. Vi har 4 liv hver. Så er det min tur. Så jeg bruger den her som skjold. Freje. Ja. Nej, fordi jeg har gjort sådan her væk. Du ramte mig. Du ramte ned på benet. Okay, Buster. 3 liv mig og 4 liv Buster. Okay. I use Geo. Okay. Jeg bruger Geo. Det er jo han helt vildt hurtigt. Kom så. Geo. Nej. Død. Ej, næsten død. 3 liv tilbage til Buster. Sårbar. Nej, du kan ikke ham. Ja. Headshot. Okay. Den næste, jeg tager, er den her fucking bjørn. Nej. 2 liv hver. Okay. Jeg har taget dig, ikke? Ja. Så tager jeg Sorbjørn. Nej. Ja. 1 liv til mig, og 2 liv til Buster. Den sidste trunde. Helt var ikke. Nå, jeg har også Buster. Okay. Den ramte der. Okay. 1-1. Jeg har et liv tilbage. Og det har jeg også. Okay, Buster vandt Bamsekrigen. Okay, der er også det Bamsekrig. Juppie!